Okay. Men du kan se, Så... det bliver jo hårdt efterhånden, som I bliver fyret fra jeres stilling, og hvis I kommer til at sige noget forkert, så er der kun os andre tilbage. Der er kun os sande liberale. Og det, og det er jo det, vi er. Og det er det, det er det, du er? Ja. Ja? Okay, en sand liberal. Ja, i ordets oprindelige betydning. Okay. Jamen, det må så også være et råd til men dog socialt sindet. Ja. Socialliberalist. Ja, kan det hedde det? Det kan man faktisk godt. Jeg er også vældig glad for nationen, men det gør man forhåbentlig ikke til en nationalsocialist. Nej, det er rigtigt. Men Jesper, hvad er fremtiden for den her globaliserede verden? Hvad kan vi gøre som mennesker? Opføre os ordentligt. Ja, hvordan gør vi det? Og behandle hinanden. Pænt. Vi har jo de 10 bud i bilen. Ja, det er sådan set udmærket. Det er udmærket. Ja. Tror du på Gud? Nej. Nej. Han har kun været mig til skade inden for de sidste 2-3 år. Okay. Han har kun behandlet mig så dårligt, så jeg kan ikke have noget godt forhold Nej. Til det. Okay. Men så du er ikke et religiøst betonet menneske? Det kan jeg jo så ikke rigtig være. Nej. Nej. Men jeg interesserer mig voldsomt for religioner. Men filosofer i verdenshistorien har jo interesseret sig meget for... meget få af dem har ført våben. Ja, jeg kender faktisk kun Carl von Clausewitz. Og han var filosof? Ja, det går han for at være krigsfilosof. Okay. Ja. Ja, det kaldes jo en krigskunst. Ja, det er der nogen, der siger. Så der kan du bare se, at kunstnerne blander sig i alt. Ja. Krigskunst, ja. Okay. Og, hvad mener du, at vi kan gøre sådan i dagligdagen? Var mit moralske opstød, det er simpelthen at forsøge at opføre os ordentligt over for næsten, for nu at blive bibelsk igen. Ja, ja. Man skal opføre sig ordentligt, også selvom næsten har en anden indstilling. Jeg ved godt, at nu er disse islamer, de er jo så frygtelige. Jeg kender faktisk en del ordentligt flinke mennesker, der altså vender hovedet mod Mekka, vel de der 5 gange om dagen, som de skal, og dermed røven mod os andre, og det er jo ikke pænt. Men det er ikke noget at tage sig så grundigt af, at de ligefrem skal lide med det. Det er for det meste ordentligt nydelige mennesker. Og vel også pacifister? Ja, de fleste af dem er det selvfølgelig. Og jeg kan huske kvindemoden fra 50'erne, og det var sådan nogle tørklæder, man faldt rundt her, og så gik de frem. Man måtte altså gerne se en kant af håret, men de gik ned her, og så blev de bundet rundt om halsen her. Ja. Og nu har man så ondt af tørklæder, men man har også lidt ondt af 50'erne. Man har ondt af mange ting? Ja, det skal man også have. Ja. Det er synd for mennesket. Ja. Ja. Men vi kan jo også vente om at sige, at det er lykkeligt for mennesket. Og det er det også. Ja, det er jo det er sådan lidt mere positivt. Jamen, det er jo derfor, vi ikke skal fjerne det. Men det var jo det med kineserne. De vil helst have piger og nu, eller drenge, og nu får de... Og de må kun have en. Men nede i Afrika, hvor overbefolkningen jo virkelig er et problem, der vil de jo ikke bruge kondomer. Ja. Fordi de påstår, at de er for små, og de griner af sådan noget. Og det skulle efter sigende være det bedste. Altså nu er jeg jo ikke nogen mand at spørge om den slags. Ja. Men nu tror jeg nok, at jeg har fået 2 filosofiske råd ud af jer. Har du det? Så mangler jeg kun det tredje. Ja, vi mangler kun det tredje. Ja. Og vi sætter jo filosofi som overordnet religion og politik. Ja, det gør vi gerne. Ja. Og det tredje filosofiske råd, det har du så mulighed for at springe ud i nu. Ja. Som en afslutning. Hvad skulle det være? Du har ikke noget spørgsmål, som jeg sådan kan komme ind på det på. Nu har vi talt om humanisme og fred. Ja. Ja, det er de to punkter. Man kunne jo for eksempel sige, at vi skal alle sammen være fredelige. Ja, vi skal ikke være så voldelige. Det bliver så populært. Det er også et godt råd. Perioder. Nå ja, det er et godt fred på jorden. Altså, de der er folk, der virkelig slås om... Nu var der lige nogle danskere, nogle svenskere, sådan noget fodbold. Jeg ved ikke, hvorfor det er fodbold, det går ud over. Man skulle tro, det var boksning eller sådan noget voldeligt. Ja. Eller det der, hvor de sådan smider benene op i hovedet. Altså ikke bare har vand derpå, men også... render rundt med bare fødder, og så må de nemlig sparke hinanden i ansigtet. Og de må endda tage dem med vanterne, og så give dem et knæ op i ansigtet. Ja. Nu har jeg lidt dårlige ben, så jeg kan ikke gøre det her. Ellers er jeg dygtig til at vise, hvad jeg mener. Men fred på jorden. Ja. Det synes jeg er en god ting at afslutte med her. Jamen, det synes jeg også. Og tænk bare... på, under 1. verdenskrig, der holdt de fred juleaften. Ja. De holdt fred juleaften. Tusind tak til Jesper Klein. Det var jo så lidt. Jeg troede, vi skulle tale om noget. Ja, men det gjorde vi så også. Tak for i dag.
Her til aften har vi hørt nogle holdninger om etik og moral. Var du enig? Er din datter? Er din nabo? Vi mennesker lever side om side. Måske er tiden kommet til at finde ud af, hvordan vi gerne vil leve. Det er op til dig. Det er dit liv.